Har du nogensinde sagt ja til noget, du egentlig ikke havde lyst til? Eller følt dig forpligtet til at hjælpe andre, selvom du ikke havde overskud? Det er helt normalt. Vi vil gerne være der for andre. Men hvis vi altid sætter andres behov før vores egne, kan det føre til frustration og udmattelse. At sætte grænser handler om at lytte til sine egne behov og turde sige fra, når der er noget, der ikke føles rigtigt. Det betyder ikke, at vi skal sige nej hele tiden, men måske finde en balance mellem at være fleksibel og passe på os selv. Vi kan hurtigt komme til at tro, at grænser er med til at skubbe andre folk væk, men i virkeligheden kan det være med til at styrke relationerne, fordi det skaber en gensidig respekt og en større forståelse. Men hvordan finder vi den balance, og hvordan kan vi lære at sætte grænser på en tryg og naturlig måde? Så hvorfor har vi valgt at tage emnet grænsesætning op? Det har vi, fordi at vi kunne se, at det er noget, der fylder meget hos dem, der sådan er en del af vores univers. Det kunne vi se gennem henvendelser fra vores sociale medier. Vi kunne se det i de efterspørgsler, der har været fra vores unge ambassadører. Og så har vi også en app, som er et gratis, eller et overblik over gratis rådgivningstilbud, hvor vi kunne se, at det her med at sætte grænser var noget, der gik meget igen og blev søgt meget på. For mig personligt så var det her med grænser, at det gik så meget igen, det var noget, der kom lidt mere bag på mig. Og måske fordi det ikke er noget, vi snakker så meget om, når vi snakker om mental sundhed. Vi havde det også op med vores ekspertpanel, som også var meget overrasket over, hvor meget det faktisk fyldte. Men som de sagde, så understreger det bare vigtigheden af, at det er noget, vi tager en samtale om og prøver at sætte fokus på. Det er også et emne, der kan gå i mange retninger, fordi hvad er grænser? Vi oplever det i alle mulige forskellige typer af vores relationer. Det kan være i forhold til sine forældre, i et parforhold, i forhold til sine venner. For det her med at sætte grænser, det kan være så hulende svært, fordi vi så gerne vil passe på de der relationer, og helst ikke vil skubbe folk væk. Men som jeg nævnte indledningsvis her i videoen, så det her med at sætte grænser, det kan faktisk være enormt vigtigt, både for at passe på vores egen mentale sundhed, men i virkeligheden også for at styrke vores relationer. Vi håber, at aftens oplæg her i aften kan være med til at skabe inspiration og forståelse for evnen til at sætte grænser. Og så håber vi også, at I med jeres spørgsmål vil være med til at gøre emnet relevant for jer, så det også giver mening i den kontekst, I nu oplever i jeres hverdag. Og så lige til at sætte tankerne lidt i gang, så får I lige 2 minutter til at overveje, hvornår har du sidst haft svært ved at sætte en grænse, og hvornår har du sidst sat en grænse. Og I må meget gerne dele det med den, der sidder ved siden af jer, også selvom det egentlig ikke kender. Så det får I lige 1,5-2 minutter til. Det er dejligt at høre, der er så meget summen. Jeg tillader mig at afbryde jer igen, så vi kan komme videre i programmet, men det er jo en samtale, man altid er velkommen til at fortsætte. Nu skal vi nemlig høre fra en af dem, for hvem det måske ikke altid har været nemt at sætte grænser, men som har øvet sig i det, og som måske har lært noget på vejen, der kan inspirere nogle af os andre. Elisabeth Belinda, influencer, socialpædagog og mega modig for at stille sig op her i dag og dele sin historie og sine erfaringer med os. Giv lige en varm velkomst til Elisabeth.